Nu vil jeg vise jer en ond trævenspiller. Se, ham her, Invisible Knight. Han har angrebet mig, jeg ved ikke hvor mange gange. Men se, siger han undskyld? Nej. Skal vi gøre noget ved det? Ja. Yeah. Prøver at se sine tropper. Desværre har jeg ikke nogen. Det kan jeg ikke. Jeg har desværre også kun 83 indbyggere. Men prøver at være med i alliancen Rom, hvor jeg skal skrive til Pet Citizler. Men lige nu er der en anden spiller fra min alliance, Romernes Rige, der hedder Dræbergren. Han er også rigtig god, så jeg tør ikke at forlade den.